Ja, ja, Staduse, den tykke, vagabonden, Kinas kæledægge, også kaldet Putai, ham med tækkerposen, pussenmaren, giftermålsagenten, velset i landsbyen og lige så sikker som årstiderne, børnene svorende ven, gudfar til det halve Kina. Buddha er jeg, når jeg sidder nede med en vagabond, når jeg er på valsen. Jeg er hjemme, hvor gæstene går barbenet, og husene står ude om natten. Alt, hvad jeg ejer, fører jeg med mig i denne tiggerpose. Se på den. Det er ikke den første, den bedste pose. Det er en rummelig pose og en følsom pose. Den vider sig ud og krymper sig sammen, når noget godt kommer i nærheden af den. Prøv med en skæberis eller en skærv, gode ven. Men der er heller ikke den ting, der ikke kommer ud af den. Man skulle tro, det var en rigtig digterpose. Man siger, jeg er far til alle Kinas børn, men det skal man nu ikke tro på. Man skal aldrig tro mere end halvdelen af, hvad man hører. Kina har lige så mange børn, som der er stjerner på himlen. Ja, den uartige dreng, der duse for skyld for mad. Nord og syd, øst og vest kender ikke hinanden i Kina, men de kender alle sammen, der duse. Der gives ikke den grøft i Kina, uden han har sovet i den. De siger, når der duse viser sig, kommer foråret. Der duse har ærne mange steder, der duse går i giftetanker. Unge folk kan ikke få hinanden i Kina, uden at gudfar, der duse må tilkaldes, man er jo mæler. Nu har jeg efter maden galopperen mellem parterne, en uendelighed og forhandlinger om sig, og fået et bryllup i stand. Inde i den gamle fornemme jammen bor der en mandarin, stenrig. Han var kejserlig statholder i en provins. Han har købt alting, men han har ingen lykke. Han er barnløs. Han har en datter. Hun er dejlig. Hun hedder Siing. Men de kalder hende for fugl Fønix, fordi hun synger så dejligt, og er en guldfugl. Det er hende, jeg er i færd med at gifte bort i disse dage. Livlig og lille kvinde har aldrig betrådt Kinas jord med mindre fødder. Hun er hvid og trind som en mand, lad se til som det skøreste porcelæn, men hemmelig stærk som en lille vildhoppe fra steppen. Hun er lutterhjerte, er opvokset i ensomhed. Alt er nyt for hende. Struben løber hende fuld af sang fra morgenstunden af. Jeg tog hende gerne selv, men nogen skal jo have lov til at gå for Taduse. Skildpadden. Det var den gamle skildpadde, Kinas egen gode gamle mosgrode skildpadde. Den skulle gøre et skridt, og det var et vigtigt skridt fra det ene århundrede ind i det andet over et dørtræ. Og når skildpadden skal gå, så sætter den først den ene klumpfod frem, og så den anden klumpfod frem, og så den tredje klumpfod frem. Og så den fjerde klumpfod frem. Og så satte den første klumpfod frem. Og så tænkte den. Og så sov den 100 års tid. I al den tid groede der mere mos på den. Der blev et myrebo under den, og myrerne kunne slet ikke huske, hvor de var kommet fra, og hvordan alting var begyndt. De havde altid været der. Det var det eneste rigtige myrebo i verden. Man havde en ærværdig historie, en lang kejserrække og grave til dem og alting. Og boet var så stort, at mange myrer blev hvide, inden de kunne sige, at de havde været gennem alle gangene. Så vågnede skildpadden og rørte lidt på den anden fod. For også for den over dørtræet. Det var et jordskæl. Men så tænkte skildpadden, og så sov den.
og så reparerede de tuen, der var travligheden halsenes år med at få alting i stand igen. En gang, så vil skildpadden jo gå, og det vil tage hele taget af myreboet, og der vil ligge en tue. Men skildpadden skal først tage den anden klumpfod helt frem, og så skal den have den tredje klumpfod frem, og så skal den have den fjerde klumpfod frem, og så skal den skride. Og i midlertid skal den først tænke, og det trætter den. Og så sover skildpadden. Så sover den. Så sover skildpadden. Hørte du, jeg sagde, den sov. Dagen har været lang for dig, du. Hvad er det hele for? Det ser bedre ud om morgenen at håbe for menneskenes børn, end det gør mig. Skal vi så sove? Skal vi drømme lidt? Selv drømme for det, må der duse. Hvor arm er verden blind uden billeder, uden erindring? Skal vi lukke øjnene og lade mørket dulme os i sjælen? Glemsel. In peace.